jo ingen skade til at gøre nye bekendtskaber. Nej, selvfølgelig også ved at morgen, men... Jeg fik jo også talt lidt med de søde unge damer. Ja, ok, ja. Ved du hvad? Der er noget i vejen med deres tip-up-seng. Den kan ikke gå op. Ja, eller var det ned? Jeg kan ikke huske, hvad det var for noget. Jeg lovede faktisk Søren, at du skulle komme over og hjælpe dem lidt. Ja, selvfølgelig. Så må jeg... Så må jeg have fat i værktøjet. Vil du, hvad det er, Marianne? Var det nu nødvendigt? Hvad for noget? De piger kunne vel have fundet en anden? Nå, ja, herre, vi må da hjælpe en anden. Her er vi jo som en stor familie, ikke? En familie. Jeg er tilsyneladende. Nej. Nej, Holgersen har glemt sin tobak. Jeg går lige over med den. Hvis de lige ville prøve at løfte sengen lidt. Ja, ja. Så, ja, ja. Ja, det har... Jeg kan ikke få den længere. Hvad? Jeg kan ikke få den længere. Ligger det ikke frygtelig ubehageligt der? Nej, jeg skal nu ikke klage. Der er ingen mening i, at de skal have så meget en ulejlighed for vores skyld. Ah, pyt. Jeg har simpelthen ikke andet at lave alligevel. Nej, det skal da være langt. Hvad skal det af, det her? Ræk mig lige hammeren. Ja. Jeg tror, den skal have et ordentligt smæk hernede fra. Tid at hjælpe en såret. Har du haft hænderne op af lommen? Kun den ene. Kom ind. Gå ind og sæt dig. Vi skal se på mig. Ja, ja, ja. Jeg må lige have det her af. Den skal bare i kogende vand. Hvad? Kogende vand? Sig mig, hvorfor er du på kogepunktet? Er du jaloux? Hold op, selvfølgelig er jeg ikke jaloux. Det er det med mor, der kommer på. Først er der præstefolkene, så Holgersen, så de piger, nu bliver så i snak med. En skønne dag sidder hele pladsen her udenfor til kaffe, Mik. Åh, så slemt er det. Nej, den skal ned. Det er der vel grænse for, hvor mange der kan sidde udenfor, at det er teltet. Det er alvor, Søren. På en gang. Jeg havde sådan glæde mig til den ferie her. Til at komme væk fra den daglige trummerum. Lektier, opvasker, rengøring og naboer og mor. På en måde var der også ærgerligt, det kiksede. På en måde. Ja, når vi nu engang er blevet fem, så må vi jo se på det bedste ud af at hjælpe hinanden. Ikke fire lidt her og der. Mener du, at jeg skal fire år for mor hele ferien? Vi må alle sammen fire år. Det er vist ekstra nødvendigt, når man er ude at campere. Da det jo ikke er nogen femværelses. Hvad nu, hvis mor fortsætter med at... Så. Hvis mor fortsætter med at stifte bekendtskaber, hvad så? Ja, hvad pakker. Gassen går vel hurtigere ballongen. Ja. Måske. Men Søren, jeg vil så gerne bestemme i mit eget hus. Vores hus.